I en indlæringssituation skal hele hjernen arbejde. Den skal være opmærksom, den skal kunne forstå, den skal kunne håndtere, og så skal den omdanne det, den nu har håndteret, til en korttidshukommelse. Det er faktisk en ret stor proces, hvor man kan lære en ting, sådan så man kan huske den næste dag. Og hvis vi lige tager det step by step, så betyder det altså, at man ser eller hører et eller andet, man skal sanse det, man skal holde den information, man nu har sanset, i nogle minutter, og det er det, vi kalder arbejdshukommelsen eller hjernens ram, hvor man skal vide, hvad det er, man har set, og så skal man omdanne det her til korttidshukommelse. Og hvis det bliver mere komplekst end som så bliver det jo noget med, at man skal bygge nogle lag oven på hinanden. Det kan være nogle led i en indlæringsproces, hvis det skal blive mere komplekst. Det kan være en ligning, man sådan skal analysere sig ned igennem, eller det kan være et historisk forløb, man sådan skal bygge lag på lag på lag. Og det skal man så sammenhænge til en kontekst, kan man sige. Og det kræver altså, at man har alle de her informationer op i ens arbejdshukommelse samtidig og printer dem ned. Så det er en ret stor, skal vi sige, klump af information, man skal holde fast i arbejdshukommelsen, og som man skal huske. Men hvis man er i en undervisningssituation, så er der grænser for, hvor mange ting man kan have flydende ind fra sin computer samtidig. Altså hvis det popper op, så er det jo én ting. Hvis det popper op for 2 programmer, så er det jo 2 ting. Og hvis der samtidig er en undervisningsflow, så er det jo 3 ting. Og så begynder det at knibe. Og hvis man så samtidig skal orientere sig i rum og tid og sted og tænke på i forgårs, så begynder det altså at koge over op i frontallappen. Og så bliver arbejdshukommelsen overbelastet. Så simpelt er det i virkeligheden. Og når det sker, så det der sker er, at det er svært for arbejdshukommelsen at finde ud af, hvad det er, det skal gemme. Det er der, det sådan set er. En ting er sådan set, at man er på, man kan sådan set godt registrere de her ting, men man har meget svært ved at gemme det nede i korttidshukommelsen. Det vil sige, når sommeren kommer næste dag, så kan man ikke huske, hvad for de 5 ting, der i virkeligheden var, der skete. Men det er jo også, når man møder folk, så siger jeg, jeg har mange ting i gang på en gang, og jeg er dygtig til at multitaske. Og jeg tror ikke, der er ret mange, der vil sige, at jeg er faktisk ikke særlig god til at multitaske. Det er sådan et plusord. Altså, jo mere man kan multitaske, jo mere man har gang i, jo sådan set, jo bedre er man. Men jeg tror ikke, man er klar over, hvad det for nogle konsekvenser, det har for ens indlæring. Faktisk burde det være et minusord, i hvert fald for dem, der sætter pris på meget kompleks og kompliceret indlæringsprocesser. Fordi det kan man ikke samtidig med multitasking.